Hej så folkens, og velkommen til. Mit navn det er DG, og velkommen til endnu et fantastisk afsnit herindefra. Vi har fået lavet rigtig meget herinde, og det er simpelthen gået hen og blevet et større landbrug, kan man vel godt kalde det. Jeg er i gang med at lave, jeg ved ikke hvor stor en mark her. Vi kan lige prøve at hoppe op lidt op i højden her, så I kan se det sådan helt oppefra her. Jeg har fået lavet en lille lækker, hvad hedder sådan en vindmølle herovre. Og ved siden af, der kommer der til at være noget mark, og det kommer der også til at være her, men det kommer også til at løbe hele vejen herud, og hele vejen herud til, altså rundt her, og hele vejen rundt her. Så det bliver altså en kæmpemæssig mark, vi får lavet her. Det er, jeg vil ikke løbe tør for mad mere, og vi skal i gang med noget brødproduktion, stille og roligt. Det er det, vi skal i gang med. Jeg har også fået lavet lidt lækker vej og lidt stier rundt omkring her. Den her, den fører ud til pyramiden herude, og den har jeg tænkt mig, at på et tidspunkt, der flytter vi den her portal herfra, og så flytter vi den derud til. Men vi gør det, at vi laver pyramiden om på en eller anden måde. Vi bygger den lidt om, så det vil sige, at vi skal have fundet på et eller andet lækkert at bygge herude. Der skal ligesom være den her pyramide, den skal ligesom indikere, at hey, det her, det er altså indgangen til neder. Så hvis man har nogle forslag til for eksempel indgangspartiet, hvad det kunne være, et skelethoved eller et eller andet, der hang over døren, eller man gik ind igennem skelethovedet eller et eller andet den stil, så er der altså bare med at smide det ned i kommentarfeltet nede under videoen her. Men det, vi skal i gang med i dag, guys, vi skal lige trykke på klokken. Sådan der, så fik vi trykket på klokken. Det er vigtigt, det skal I også huske. Vi skal have lavet en kyllinge. Farm, ting, et eller andet, whatever det nu hedder, sådan en chicken cooker. Og jeg har været ude og samle lidt ressourcer lige til at starte op på her. Og det vi skal til at starte med, det er simpelthen, at vi lige skal have lavet omridset af den her. Og det første vi skal have her, der er, skal vi have sådan en dispenser, eller ikke en dispenser, en hopper ned i det her. There we go, den kommer til at sidde der. Det ser jo super lækkert ud indtil videre, så er det jo meget, meget enkelt. Og så kører vi altså den her hele vejen ned her. Nu skal jeg lige tjekke her, om det er rigtigt. Den skal nok lige have en mere hernede, tror jeg. Ups, der lå lige sådan en der haps og snaps sådan der. Sådan der. Når vi så har sat den, så skal vi simpelthen lige give gas på at finde vores dispenser frem her. Og hvis vi har den pakket væk, for den skal vi ikke bruge mere. Den sætter vi, sætter vi der, så den hopper ud og skyder ud i det her. Men det er ikke nok. Det er ikke nok. Vi er ikke færdige. Vi skal have meget mere på den her. Vi skal også lige bruge en stone slab. Og den sætter vi simpelthen right there. Sådan, så når den skyder tingene ud, så popper de ind på den plade og står på den plade der. Derudover så skal vi selvfølgelig også lige have noget glas på den der, så vi stadig kan åbne den her kiste her. Men at de her høns, der kommer til at stå her, de kommer ikke til at være derud. Det er meget, meget vigtigt, for ellers så er det sådan ligesom, så er det lidt lige meget. Og så lukker vi den af der. Heromme på bagsiden, der skal vi i gang med noget af det her redstone her. Og det er jeg jo pissegod til sådan noget her. Det er jo det, jeg er kendt for, kan man sige. Det er min store force, det her. Det er det, jeg kan. Der laver vi sådan en her med en... hvad var det? Hvad hed den der? Nu skal jeg lige se, hvad var det, den hed? En redstone comparator, som vi smider der. Og så tænder vi den. Og sådan er det. Så har vi dem her. Skal vi lige se, den skal vi sætte her. Den ene af dem, og så skal den anden, den skal sidde right there. Så skal vi bare have noget redstone rundt omkring her. Sådan der. Og op på toppen af den her, der sætter vi simpelthen en hopper mere. Og så er den stort set klart. Vi kan lige prøve at teste den, hvis vi kan få lov. Hvis vi lige hopper op på den. There we go. Den skyder tingene ud. Det er super lækkert. Det virker. Det er bare nice. Hvis det nu havde været et æg, jeg havde skudt ud, og den havde klikket en kylling, så havde den simpelthen stået her på pladen her. Det er jo super lækkert. Det fungerer i hvert fald. Så er det på plads. Så skal vi lige have muret det her til her. Og det gør vi sådan her, og så skal vi simpelthen lige bruge lidt glas her også, sådan der. Og så skal vi til det, jeg hader ved, ved den her type maskine. Fordi jeg havde jo en, skal vi sige, en lidt dårlig oplevelse med det, da jeg arbejdede med den her maskine inde på en chance-serveren. Og til jer, der ikke kender den, så var det en serie, vi lavede på et tidspunkt inde fra en chance med alle matrix-skutterne, hvor vi ligesom havde den her server, vi spillede på, og når man døde, jamen så blev man automatisk bandet fra serveren. Og der var jeg altså i gang med at lave sådan en her maskine her, og det resulterede så i, at jeg simpelthen kom til at, hvad skal vi kalde det, falde i lavaen, kan man godt kalde det. Det var ikke så fedt. Så jeg døde altså off-cam, inden jeg fik optaget det. Og det var sådan lidt, det var lidt meget nederen. Det var rigtig, rigtig nederen. Men nu har vi i hvert fald den på plads der. Så skal vi bare lige herom på den anden side. Og herom,
der skal vi bare lige have smidt de her lækre cobblestone op her, sådan der. Og vi skal selvfølgelig også lige have sat hjørnet på der, sådan der. Og vi skal lige have noget stigeværk, så vi kan komme op her, tænker jeg. Det er måske en meget god idé, så vi lige kan bevæge os lidt rundt. Det gør vi sådan der, sådan der. Og herinde, der skal vi simpelthen have sat de her hopper på plads, også fordi de skal føre ind i denne her. Det er jo her, pøns, det kommer til at gå rundt. Og der tager vi lige sådan en her igen her, sådan. Og sørger for, at vi lige kommer lidt op i højden her, sådan der. Det gør vi hele vejen rundt. Så har vi nemlig en flade eller et lille hul, hvor de her små kyllinger, de kan rende rundt nede i. Og så er det så planen, at når de lægger et æg, så bliver det suget ind i, og så bliver det skudt ind i vores dispenser dernede og ud hernede. Sådan så, hvis alt går vel, så popper der en kylling frem der, som bliver klækket, og så når den vokser så stor, så er den oppe i lavaen. Og deroppe, der bliver den så kogt, og den bliver så suget ned og ryger ned i kisten, og så har vi mad. Totalt enkelt og simpel løsning på vores lille madproblem, fordi vi står jo overhovedet ikke og mangler mad. Vi har jo kun en kæmpe mark ved siden af, som ligesom er der til at skaffe os mad og sådan det. Det vi så skal, så tager vi lige vores trapdoors her. Dem sætter vi lige på her på toppen her, ikke på siden, men på toppen. Og så smider vi altså lige noget lys op her, fordi så sørger vi også lige for, at der ikke spawner noget heroppe. Og nu skal jeg lige se, om jeg har nogle æg liggende rundt omkring her. Det kunne være mega fedt, hvis jeg lige havde et par æg liggende. Det ser ikke sådan ud. Så kan vi lige prøve den. Ja, nemlig, det var jo det, jeg egentlig gerne ville. Det var sådan set det eneste. Vi har ikke nogen æg. Vi er simpelthen blevet tør for æg. Det er noget møg, det her. Det er noget rigtig, rigtig møg. Vi kan lige tage en tur ud i området og kigge og se, om vi ikke lige kan... Om vi ikke lige kan lure en enkelt kylling eller to. Det kunne være meget rart. Det kunne det da, fordi... Så kan vi også lige få lov til at kigge lidt på det her smukke stykke håndværk, jeg er ved at lave her. Jeg har siddet lidt off-cam og bygget lidt på den her. Jeg mangler at indrette den her, men jeg tænker lidt, at det bliver noget brødproduktion, der kommer op og kører her. Og ikke så forfærdeligt meget andet. Det er bare for at indikere, at hey, det er her, du kan have brød. Det er her, du kan være bager, mester, jomfru, whatever you want. Så er det altså derovre, det foregår. Men lad os se. Æg, er det noget, vi har noget af? Er der nogle kyllinger til stede på den her server? Eller ikke på den her server her? Det er det jo ikke, det er et singleplayer map. Men er der nogle kyllinger til stede her? Det ser sgu ikke sådan ud. Det ser sgu ikke rigtig sådan ud. Det gør det altså ikke. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan spore nogen. Vi er jo på den store æggejagt her. Det er jo lidt det, der er problemet lige nu. Det er jo lidt det, at vi skal bruge nogle æg. Og nu kan jeg se, nu bliver det mørkt. Det er jo heller ikke så fedt. Det der med at rende rundt herude, når det er mørkt, det er altså bare ikke noget, jeg har lyst til. Men det bliver vi nødt til. Vi skal have fundet nogle æg. Vi kan også lige slagte et får her, fordi det skal vi sådan set også bruge. Fordi jeg skal bruge noget af det her uld til vingerne over på vores lille vindmølle derovre. Men det ser ikke rigtig ud til, at der er nogle kyllinger lige her. Vi kan lige prøve at tage et hurtigt lille kig over i vores lille landsby herovre. Jeg kan se, der er en kylling. Der er det en kylling? Nej, det er det ikke. Det var en hvid blomst. Ej, men altså. Der er en kylling. Hvorfor er det? Det er bare så typisk det her. Det er bare typisk det her. Lige så snart man skal bruge noget, mand, så kan man ikke finde det. Og så andre gange, mand, så er det bare vælter man rundt i det og tænker, gå nu væk, mand. Jeg gider ikke. Nå. Men så må vi jo bare lige kigge og se, hvad vi ellers har over. Vi skal også lige se, hvad der ellers er. De har også noget melon, kan jeg se. Det skal vi måske også lige have op og køre på vores lille landbrug her. Det kan måske også være en meget god idé, at vi lige får styr på det, tænker jeg. Så har vi da det på plads også. Åh, der ser ikke ud til at være nogle kyllinger her. Det er bare no-go på de kyllinger der. Sådan kan det jo gå. Der er jo ikke så meget at gøre ved det jo. Det er lidt øv. Jeg havde lige håbet på, at vi skulle have nogle kyllinger her. Det kan du godt se. Det kan du godt se. Men nej. Ingen kyllinger. Ingen æg. Og så ingen æggejokes. Det er også ærgerligt. Nej, hvor er det ærgerligt. Ej. Ingen æggejokes. Ej, hvor er det ærgerligt det her. Det er godt nok ærgerligt altså. Ej, men... I kan da sikkert supplere med nogle fantastiske æggejokes nede i kommentarfeltet. Det er helt sikker på, at det er i 100p. Det er helt sikkert. Vi lever lige og sover, og så tager vi lige en tur på hesten ud og kigger. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at der ikke er nogen æg i nærheden af det her. Og der er en der. Så kan vi også lige komme ud og prøve hesten af, fordi nu har vi jo hesten. Den havde jeg lige glemt, at den er der jo. Så vi skal lige have den der væk. Den pakker vi lige væk der. Så. Og vi har stadig ikke fundet et navn til den, men vi har heller ikke noget name tag til den endnu. Okay, det er eddermame verdens langsomste heste her.
Hold. Ah, okay. Slap af, ikke? Skal det heller ikke gå for stærkt, vel? Hvad skal der ske? Hold kæft, den er langsom, mand. Oh my god, jeg tror, jeg har fundet navnet til den her hest. Den skal bare hedde Slowmo, mand. Det er da helt sindssygt. Hold kæft, hvor den er langsom, mand. Åh, oh, pas på, det går stærkt. Går alt for stærkt, det her. Er det en, er det en kanin, der sidder der? Oh. Det var ikke galopperknappen, det der, jeg kom til at trykke på. Det var det altså ikke. Ah, men hvad skal der ske? Den her hest her, den er jo helt ude at skide, den her. Den er jo helt væk, den her. Er der nogen kyllinger her? Jeg kan se en kylling her, og er der nogen æg, mand? Come on. Jeg skal bruge et æg. Hvor svært kan det være? Har du lagt nogen æg? Det har du ikke, mand. Du har... Jo, oh, der lå sgu lige et æg der. Er der flere æg her, eller hvad? Er der nogen, der vil lige donere et æg eller to der? Jeg står lige og mangler der. Det gør det. Lad os komme tilbage med det her ene æg og håbe på det bedste. Så er spørgsmålet bare, skal vi bruge det til at smide det ned i og prøve, om vi kan spawne en kylling, eller skal vi lade den køre igennem systemet og se, om den spawner en kylling ned ved lavaen? Jeg tænker lidt, vi kunne godt prøve at se, om vi eventuelt ikke kunne prøve at spawne en kylling oppe i selve maskinen, sådan så den bare står og lægger æg løbende. Det tror jeg vil være det bedste. Hold kæft, hvor går det her langsomt, mand. Come on! Det er da helt vildt. Jeg har da aldrig været ude for noget lignende, mand. Det er da nok verdens langsomste heste her, mand. Den her æggejagt, mand, det kommer da til at tage 20 år, før vi finder noget. Hold nu op, mand. That is kind of crazy. Men ingen æg ud over det ene her. Det er... Ja, det er en skuffende jagt. Der er ikke andet at sige der. Det kunne være gået bedre. Det kunne det. Men jeg håber da, at det her æg, det er ligesom... kan gøre noget ved det. Lad os lige få parkeret den her møgkrikke her. Den er godt nok langsom, mand. Den skal vi altså lige have skiftet ud på et tidspunkt. Det er helt 100p. Sådan der. Sætter vi den fast der. Og stå herinde og tænke lidt over det. Og så får du noget bedre kondi, mand. Det der... Slow-mo der, det holder altså ikke. Lad os se her. Vi har et æg. Sandhedens time. Kan vi spawne en kylling? Hurr! Nej, det kunne vi ikke. Okay. Yes. Altså, jeg kunne også lige løbe ud, det tror jeg ikke, og jeg løber lige ud og prøver at se, om vi ikke kan løbe rundt en halv times tid, lige så vi kan finde nogle æg. Så er der ingen grund til, at jeg har med jer, eller jeg er med på slæb. Så det gør vi sgu lige. Sådan der, guys, jeg har fundet æg, mand. Hvad skal der ske, mand? Vi har fundet 7 æg. Det tog også kun en time. Jeg har bare rendt rundt herude en time. Oh, hvad man dog ikke gør for en video, mand. Render man rundt herude en time for at finde 7 æg? Altså, jeg siger ikke, at jeg kunne bruge min tid lidt bedre, men det kunne jeg da. Men hey, hvis jeg skal have æg til den her video her, så bliver der nødt til at gøre det på den her måde. Det gør jeg da. Lad os se her. Kom nu, en kylling, mand. Sådan! Sådan, en kylling. Kom nu. Sådan, 2 kyllinger, mand. Og så smider vi den sidste i. Har du spurgt en kylling her? Det har du ikke. God damn it! Men vi har 2 kyllinger, guys. Vi har 2 kyllinger. Jeg må helvede, mand. Det er sgu rart. Det er det altså. Det vil jeg da sige. Det er da rart, at vi nu endelig har lidt kyllinger. Og så har vi jo også det her. Det kommer jeg da lige tanke om. Vi kan da lige fodre de der kyllinger lidt. Der kan vi da. Så de bliver lidt hurtigt voksne der. Så vi kan få noget æg i gang her, ikke? Altså... Ikke, den store æggejagt der, ikke? Det er jo højdepunktet, det er jo alle æggejokesene, der kommer i den her video her. Det er det altså. Okay, kan vi komme ned til dem her? Nej, okay. Vi kan også bare lade være med at vokse. Så kan I bare stå dernede og så passe jer selv, mand. Der er ikke så meget der, så kan I bare passe jer selv, hvis det skal være på den måde. Og så tror jeg altså, vi skal lige ud og finde en ny hest, fordi det der... Det her show her, den prædier med her, det holder altså på ingen måde ikke. Ja, du er slet ikke værdig til det der. Det er helt sikkert. Og vi tager lige den der. Sådan der. Så skal vi altså lige ud og finde en ny hest her. Det her, det magter jeg
Det er lidt ikke. Har vi ikke noget mad her? Vi skal lige også lige have noget mad. Sådan der. Så vi er good to go igen. Jeg så, der var nogle grå heste herover, så der skal vi altså lige over og fange en enkelt hest eller to. Ej, jeg tror, vi nøjes med en, ikke? Men forhåbentlig en lidt hurtigere hest end den der. Det var da godt nok til at lukke op og skide i, som man siger. Så vi tager lige herover og kigger en enkelt gang. Det gør heste. Der er en brun hest her. Vi tager en... jeg vil have en lidt grå. Jeg vil have en lidt grå, der står herovre. Det er planen. Vi skal have en grå hest nu. Vi har en brun. Vi har en kylling med æg. Kun rende rundt herude i. Jeg ved ikke, hvor lang tid, og så kommer der med æg der, mand. Jamen, hvad skal der ske? Det er jo kind of crazy. Så har vi et ekstra æg. Yes! Sådan! Hvor er alle de grå hester? Der står en heste herovre, mand. Der er det ikke mere, guys! Vi har to æg! Oh my god, hvis det var gået så hurtigt før. Så havde det været fantastisk, men nej. Det var det ikke. Sådan skal det ikke være. Vi skal lige have tæmet den her vilde bas her. Ja. Hvad vil du gøre nu? Vil du smide mig af, eller hvad? Sådan der. Kom nu op her, ikke? You can do it. Kom nu. Du skal blive min. Ja, kom nu. You can do it. Kom nu her, mand. Kan du lide mig nu, eller hvad? Jamen altså. Så kom da. Det var da sådan, jeg gjorde før med den anden, mand. Det tog da her kort tid lige tænde den der. Er vi bedste venner nu, eller hvad? Er vi det? Eller hvad? Jeg er lidt i tvivl. Ja, vi er blevet bedste venner her. Du får lige en sadel på hurtigt. Prøv lige at se, så godt det er jo meget stærkere, mand. Hvor nice. Så har vi altså en lidt hurtigere hest her. Det er sgu super, det er det altså. Så har vi også en ny hest her. Det kan vi lide. Og sådan skal det bare være. Kan vi tage den der med tilbage eventuelt? Bare lige for at være sådan nogle rigtige hestesvin her. Så kan vi lige hapse en hest mere her. Kan vi få dig med tilbage her? Ja, kom. Ja. Er du med? Det er du. Amen, hvor er det lækkert, mand. Så har vi bare to heste. Vi har en utæmmet hest her. Og så er vores dejlige krikke her. Det er sgu lækkert. Så må vi bare lige tilbage med dem her. Det er godt, du følger med. Det er super ind over marken der. Ja, tværs igennem kornet, mand. Hvor er nice. Ja. Så skal du lige følge med her, mate. Du kan ikke være rigtigt, du bliver stoppet af en sten midt i det hele. Ja, jeg kan ikke løbe længere, der står en sten i vejen for mig. Det er godt, det der, mand. Så har vi to heste nu, mand. Vi tager lige dig først. Du kommer lige ind her. En masse. Sådan der. Bum, bundet til det der. Så skal vi lige have den sidste ind her. Kan vi få lov til at eventuelt putte diamantingen på der? Og den ændrer ikke fart der. Nej, den er god. Den er god. Så var nice. Ind med dig også her. Sådan der. Så har vi tre heste, guys. Det er sgu super, du. Så er der simpelthen bare fyldt med heste. Så skal vi bare lige op i de sidste to æg her. Og håbe på, at det spawner noget, vi kan bruge. Og jeg tænker, at den ene bliver til sne der, og den anden bliver til sne der. Så må vi lige ned og lure, om der kom noget kylling ud af det. Det gjorde der ikke. Men sådan er det jo. Sådan kan det gå. Vi har i hvert fald vores to kyllinger, som står deroppe og er klar. De skal bare vokse, og så skal de bare have en masse æg. De skal producere til os. Der kommer nok flere kyllinger til på et løbende. Eller ikke på et løbende tidspunkt. Det vil være lidt mærkeligt at have et løbende tidspunkt. Hvad er et løbende tidspunkt? Men i hvert fald. Jeg håber, jeg har nydt videoen her. Og vi bygger sgu videre. I næste afsnit, der skal vi forhåbentlig bygge lidt videre på vores sådan en vindting der, ikke? Sådan en vindmølle, ikke? Det er det, der hedder, ikke? Det er et svært ord, ikke? Og så skal vi altså også kigge på vores tempel derovre, som vi skal have bygget lidt om. Så hvis man har en god idé, hedder det. Sindssygt, jeg er god til dansk, mand. Det kører bare, det her. Så kan man altså lige smide en idé til, hvad man kunne smide som indgangsparti over på den. Om det skal være et skelethoved, man går igennem, eller et eller andet den stil, inden man går ind i portalen. Men i hvert fald, mit navn er DG. Jeg vil hoppe i seng, og så ses vi meget snart. Hej, hej.